Inden vi lige hopper til mit tankeskud, så vil jeg lige sige, at jeg mangler stadigvæk en YouTuber. Sådan så hvis du derude har lyst til at være med i min anmeldelse af danske YouTubere, så må du hjertens gerne stille op. Du skal bare gå ind på min intro-video til anmeldelse af YouTuber, og så bare sende mig et link til den video, som viser kernen ved din YouTube-kanal. Så vil jeg hjertens gerne tage dig med i min anmeldelse af danske YouTubere. Men jeg kan ikke rigtig starte min anmeldelse af danske YouTubere, før jeg har den her ene YouTuber. For jeg vil minimum have tre YouTubere med i min anmeldelse af danske YouTubere. Så hvis det er noget for dig, så meld dig endelig til. Jeg vil rigtig gerne have dig med. Men lad os bare hoppe videre til mit tankeskud. Hey YouTube, så er jeg tilbage med endnu et tankeskud til jer. Og denne her gang, der vil jeg snakke om augmented reality, eller udvidet virkelighed, som det også kaldes på dansk. Men nu er der nok nogen af jer, der tænker, jamen tankeskud, i din titel, der skriver du, at du snakker om Pokémon Go. Ja, det er sandt, men Pokémon Go anvender faktisk også udvidet virkelighed. Fordi det er jo faktisk en sammensmeltning af computer og virkelighed. Det tror jeg sikkert godt, I ved, når I har gamet Pokémon Go. Så kommer den der lille Pokémon jo op på jeres skærm, sådan, hvor I ligesom ser den sådan i virkeligheden. Sådan, nå, der er den! Og det er faktisk det, som udvidet virkelighed det også gør. Det er en sammensmeltning imellem den digitale verden og den virkelige verden. Men som jeg jo skriver i min videotitel, der er Pokémon Go jo kun begyndelsen. Og det er fordi, at jeg tror virkelig, at vi vil se mange flere typer spil af den her slags i fremtiden. For eksempel er der det her first person shooter koncept, hvor at man også kører på noget af det samme, men her der er det ikke Pokémon, man fanger. Her der kommer man simpelthen på forskellige team, og så kan man plukke hinanden i computerverdenen. Og når man så har skudt en modstander for eksempel, så kommer der sådan en rød ting over dem, der fortæller, at han er død nu, så han er ikke længere en fare. Og på den måde, så kan man have forskellige kampe med hinanden. Og i videoen, der viser de også, at man måske endda kan indblande droner, som kan fungere som kamphelikoptere. Og dem kan spillerne også prøve ligesom at skyde med deres mobiler. Og det er jo en rigtig fed tanke. Altså, hvor mange muligheder der faktisk er i det her udvidet virkelighed. På en egen gang, der faldt jeg også over en rigtig interessant og måske også lidt skræmmende idé, hvor det var, hvad hvis du lavede Fatal Frame-serien? Som sådan en type spil. Og hvis I ikke ved, hvad Fatal Frame er, så prøv at gå ind og google det. Eller bare søg efter det her på YouTube. Det er i korte træk et spil, hvor du skal fange spøgelser ved at tage billeder af dem. Netop her, der kunne de jo sagtens lave et spil, hvor det var ligesom, hvor man får en notifikation om, oh shit, der er et spøgelse i huset. Og så tør man måske ikke engang hive sin mobil op for at kigge efter det her skide spøgelse, fordi man ved aldrig, hvornår der lige pludselig kan komme sådan et. Men det er kun toppen af isbjerget. Der er mange andre ting, man også kan bruge det til. Der er for eksempel også nogle, de har foreslået, hvad hvis du kunne ligesom gå en tur ned i Rom? For eksempel ned i Colosseum, eller nogle af de der rigtig gamle byer. Måske Pompeji ligefrem. Altså, I der kender Pompeji, ved jo nok, at det var sådan en by, der lå lige nærheden af en vulkan, og den kom så i udbrud og ødelagde hele den her by. Hvad hvis man kunne ligesom bruge udvidet virkelighed til ligesom at gå igennem byen. Altså ligesom lave en computergenereret model. Og så går du igennem byen med din mobil, og så kan du bare se, hvordan er den så ud i den storhedstid. Det er bare nogle af de ting, som vi kan bruge augmented reality eller udvidet virkelighed til. Så hvis I synes Pokémon Go det har været mega fedt, og det har været en rigtig fed idé, så bare vent til, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Af hvad for nogle spil, der bliver udviklet. Og hvad vi alle sammen kommer til at se, fordi jeg tror, at der kommer til at ske rigtig mange ting i fremtiden. Men det var bare et tankeskud herfra.